Jeg er i gang med at måle op til der, hvor jeg skal klippe. Jeg vil gerne have gjort den kjole lidt kortere, fordi den har sådan en total konelængde. Og det gider jeg ikke. Så den hænger bare. Nu har jeg målt op og fundet ud af, at den skal være 26 cm kortere. Så derfor så mærker jeg af her. Det her det er der, jeg klipper. Det her det er mit sømrum. Det vil sige, at den skal foldes. Første gang folder jeg op dertil og rundt dertil. Så længden kommer til at være her. Det gør jeg hele vejen rundt. Og så kan jeg vise bagefter, hvordan jeg folder, når jeg har klippet. Men det er altså vigtigt, at man sørger for at medregne det her. For hvis bare jeg klipper her, hvor jeg gerne vil have længden, så er jeg jo nødt til at gå op. Og så bliver den alt for kort. Jeg er klar til at klippe, og jeg er startet her igennem det tykke først. Det vigtige er, at man kan se stregerne, man så klipper efter, så man ikke bliver væk undervejs. Og så er det selvfølgelig sindssygt lækkert, at man har en saks. Prøv at høre den her saks, hvordan den klipper. Det er en rigtig skræddersaks, der kun bliver klippet i stof med. Og det er derfor, at den klipper uden problemer i sådan tyk denimstof her. Jeg viser bagefter, hvordan vi lægger den op, når jeg har klippet efter de nederste markeringer. Nu. Godt, vi har klippet stykket, og nu skal vi folde rundt, inden vi skal sy. For vi skal have sat nogle nåle i. Vi kan ikke bare sy noget, vi ikke ved, hvordan det skal være. Så jeg kigger stadigvæk på de streger, jeg har sat. Så kan jeg se den første streg, det er der, hvor jeg skal folde. Så der bukker jeg lige rundt og laver en fold. Presser jeg lidt på stoffet. Så bukker jeg hele vejen rundt. Og så sætter jeg rundt her, så sætter jeg nålene på forsiden. Fordi det er forsiden, jeg syr på. Nu her, det yderste stykke, det er ret tykt, så der sætter jeg lige en ekstra nål herude for at holde på det der. Og så kan I ligesom fornemme, at det kommer til at se sådan her ud. Det bliver jo så den nye længde. Det, der så også er vigtigt, det er, at man hele tiden orienterer sig fremad. Fordi det her denimstof, det er lavet sådan nogle baner. Og derfor så har jeg sørget for at markere tydeligt de steder, hvor syningerne er. Så det er faktisk dem, der kommer til at styre folden. Så igen her, jeg har sat en streg her. Det er den, jeg lægger stoffet op til. Og så sørger jeg for, at det er vinkelret på syningen. Så folder jeg rundt igen. Sådan der. Så har jeg min nye længde her. Vender jeg rundt og sætter en nål. Det gør jeg hele vejen rundt. Kan man fornemme det? Det, der er fedt, når man syr en synlig syning, det vil sige en, der skal kunne ses bagefter, det er, at man fokuserer et punkt herude på siden. Jeg har for eksempel en linje her, som jeg prøver at køre parallelt med syningen, eller det vil sige med stoffet. Så det er faktisk det punkt, jeg fokuserer på, når jeg syr. Fordi så kommer man til at ligge jævnt og følge linjerne. Og så er det selvfølgelig også vigtigt, at man fjerner de her nåle efterhånden, så man kommer rundt. Og så er det selvfølgelig også en rigtig fin ting, at man har rigtig mange nåle i, fordi så holder stoffet sig på plads, og ligger ikke og skrider rundt, så man kommer til at sprætte helt lortet op bagefter. Så det vil jeg prøve. Og det kan jeg godt se, jeg kan ikke sy og filme samtidig. Så jeg viser den, når jeg har syet.